Halløj så igen YouTube. Det her er Mini99, sorry. Men mit rigtige navn er Jonas. Jeg er inde på min bedste verden igen. Den her gang skal jeg ud på jagt. Stop op lige lidt. Hallo. Nå, gider du stop? Sådan. Gider du ikke? Dunken. Haha, fik jeg den. Nej. Gider du stop? Nå. Så skal kun have en med på jagt. Sørgeligt. Kom så her. Dygtig. Lægger du lige kassen op? Det er nogen, der du med, du er. Kom så, er du med? Det var godt. Yay! Så kan jeg en svømmetur. Kom så. Kom så, lille hund. Kom så. Ja. Du er en god hund. Kom så. Lad os finde os noget at dræbe. Der er vist ikke særlig meget. Så skal vi skøjte. Kom så. Whee! Der var ikke særlig meget her, hva'? Kom nu skal herover. Ej, der er mange træer her, hva'? Hvor er det? Ej, du vil blive væk fra mig. Sådan der. Øj, hvad er det? Kom så, Fosje. Fosje. Øj, jeg er bange. Har du noget? Faktisk, jeg skal lige der. Vi tager den her vej. Der var ingenting. Hey! Så det vil jeg godt. Sagde den her verden helt løs nu. Sagde jeg det ikke? Sagde jeg det ikke? Jo, jeg gjorde så. Så tro på mig. Mange tak. Bok. Bok. Bok, bok. Bok. Godt nok gør mig. Hvad er du på, ikke? Jeg er brug for dig. Hvor er vi nu henne? Hvor er du? Ja, kom på små. Kom så. Er du med? Der var du. Jeg kommer helt bekymret. Hej. Du kan godt tænke dig at lege. Skal du have en svær til røven, hva'? Dø! Din fucking bitch. Tak. Hej. Vil du ikke gerne dø? Nå. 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 Ulve. Har du set det, min ven? Har du set det? Ulv. Det tror jeg ikke. Nå, vi smutter. Der er ikke nogen kød den på. Fordi vi på dig. Kom nu. Og vi. Sådan der. Så smutter vi sgu bare igen. Er du med? Der var du. Så kan jeg vel ikke at finde hjem igen. Det er sgu bare lækkert, hvis vi ikke. Der! Kom så! Ups. God hund. Eller ud. Bye. Kom nu. Kom op til farmen. Ja. Op til farmen.
igen nu. Du går så. Kom så. Kom så. Hallo. Hallo. Fuck. Kom nu. Nu får jeg så til isbjørn. Kan du dø? Nej, hvor mine hunde. Nej. Nej, kom her. Kom ind. Kom ind, kom ind, kom ind, kom ind. Hvad fanden blev det nu af dig? Der var du. Kom her. Kom her. Så kom her. Hallo. Kom her ind. Hallo. Din lille luder. Ej. Det må du undskylde. Og så bliver du der. Bliver du på så? Bliver du på så? Nå. Det var så også jagt. Det gik der forrygende. Det endelige resultat. 3 hunde. Eller ulve. Mistet. Lækkert, hva'? Vi ses YouTube. Hej.